jeg hedder så Peter Jacobsen, og jeg er skydekunstner på Skyld Tryllekunstner. Så kan man tale fra. Tillykke med jubilæet. Og jeg lige hører, er I virkelig klar til at se Trylleshow? Ja! Når jeg er hører, så jeg er vant til at se på, folk. Jeg kan se, at I er helt vågne nu. I har stadig det der mokke skoleudtryk i ansigtet. Så inden jeg begynder, vil jeg gerne lukke dig meget mere fuldkommen op. Så I ser alle sammen på det til højre hånd op. Jeg vil lige hjælpe dem her. Højre hånd. Højre hånd. Og jeg vil sige, at jeres højre hånd skal være mere op i luften, så albuen er over vandret. Og så siger alle sammen, kig her op imens. Okay? Og det er den reaktionstest. Det gælder om at få hånden ned så hurtigt som muligt, når jeg siger nu næste gang. Har alle forstået? Okay, ikke sige noget. Er klar? Og nu! Hallo, det var første gang, jeg nu. Hold jer. Hold godt fast alle sammen. Jeg kæmper den ene hånd, så skal I gætte om, hvilken hånd den er. Er I klar? Er den lige nu? Ikke højre. Højre eller venstre? Jeg blander hænderne. Ja, jeg synes, at der er ingenting, den er væk. Ingenting. Det er meget vildt, det er præcis det her. Så klipper du en gang her. Kan du gøre det med fingrene? Ja, du stopper, det er super god selvtid, du har. Jeg ved hvad, det er lettere, hvis du bruger en saks. Du klipper, men man kan vel godt forsøge. Ja, det er samme. Okay, du har klippet. Der var du. Der var du hurtigt. Du har givet til det store nummer. To lille store stykker. Det er så stort. Så var det. Må jeg spørge til, hvad kan står i? Femte. Er det jo en lille knær med matematik her, som du lærer til at gælde? Men vi starter lidt forfra. Vi tager det forfra. Så ved du hvad? Jeg gør det lidt anderledes. Jeg hænger en lokkebøjle på. Sådan der. Så kan man lokke den til at hoppe af. Og så siger det bare selv. Prøv at se her. Hop af. Og I bare siger altså, hop af. Hop så. Hvem sagde hop på? Så pludselig blev trækket dobbelt så godt. Er det, hvad sker der her? Du står bare på grund. Okay. Hvem har nogensinde åbnet sit klædeskab, og alle bøjler hænger bare sammen? Er det ikke bare irriterende? Så kunne det ikke være ned i halsen? Ved du hvad? Jeg tror, du har taget baggangen. Lige stå, lige stå. Må blive munden op. Åh ja. Jeg skal nok få den ned. Jeg skal også lige ned på posen. Vil du selv tage dig op? Okay, så gør jeg det selv. Det er rigtigt for Saras mave. Skal vi klappe af Saras store ægpuser? Tusind tak. Gør det som sådan her. Og kigger gennem hullet op på mig. Så går jeg op. Lige op sådan her. Kig op på mig. Så drejer jeg rundt i en cirkel sådan her. Og det gælder om at være hurtig alle sammen. Alle sammen. Gør det langsomt, men vær hurtig om lidt. Alle sammen, sæt hånden på hagen. Hurtigt, sæt den på hagen. Hagen sidder hernede. Ej, har I slet ikke biologi? En klud. Er det det bedste ting, du kommer i tanke om? Jeg synes, jeg har hørt nogen, der siger, lav den op til 100 kroner, det er måske bedre, men altså, du vil bare have sådan en tørklæde eller et stykke toiletpapir tilbage. Tilde, hvad synes du, jeg skal lave den op til? 100 kroner. Okay, og jeg kan godt lide, at du er mere realistisk, sådan 100 kroner. Der er nogen dernede, der sagde 200 kroner, men du er sådan mere realistisk, siger 100 kroner, det er helt fair nok. Det eneste, jeg har hænderne, er din 50'er. Jeg folder den en gang på midten. En. Ja, nu bliver jeg pædagogisk, ikke? En. Og en gang så på midten af midten. To. Og jeg folder en tredje gang. Tree. Trækket hedder på versus dansk. Jeg ved ikke, om jeg har det sprog i skolen. Det hedder det double up, eller happy hour. Fordi man kan faktisk at folde pengesedler og folde dem ud igen roligt og stille. Og så bliver det lavet om til... Tilde! Tilde, jeg skal spørge. Tilde, vil du helst have den eller noget toiletpapir? Ja. Nå, du vil gerne have noget.